til det, og jeg tror også, der vil være noget dialog. Så ja, Thomas Willer, det ordet var dit. Tak for det. Hej så, jeg hedder Thomas. Jeg er 36 år og gift med Inge. Og så har jeg et enkelt barn, Selma, som er snart 2 år. Og så er det 10 år siden, at jeg blev færdig på universitetet. Det betyder, at jeg ved rigtig meget om universitetsliv. Eller, jeg mener, jeg har i hvert fald nogle tanker omkring det. Men inden at jeg nu kommer alt for godt i gang, så kunne det måske være godt, at jeg skal prøve at se, om jeg kan overdøve barn. Så ville det være rigtig godt, hvis I nu lige vender jer om til dem, I sidder med og siger, okay, hvilke forventninger har du til det her seminar? Prøv lige at dele det med din sidemand, eller spørg, hvorfor er du her lige? Go for it, Tommy. Yes, tack. What is the student life like? Okay, så vi har ikke super meget tid, så lad os prøve at move it on. Så hvorfor er I her? Prøv at dele, hvad jeres sidemand sagde. Prøv at komme med, hvorfor er I her? Ja? For at få noget inspiration og værktøj til, hvordan man er, når man går på gymnasiet. Så ja. Forberedelse. Forberedelse på livet, der ligger foran. Ja, andre årsager til at være her. Jeg er ikke fra Danmark, så jeg vil meget gerne forstå, hvordan er sådan en typisk dansk studerende liv, siger du? Yes. Ja, hvordan en typisk dansk studerende lever. Ja, det er jo mange år siden, så jeg ved ikke helt. Men ja, andre, hvorfor er I her? Ja. Måske for at få noget inspiration til, hvordan jeg deler min tro på min uddannelse. Okay, yes, super. Ja. Det er den samme. Okay. Okay, hvor mange af jer, som er her, går på gymnasiet? Prøv lige at række hånden op. Yes. Og I andre, hvor går I? Er I på, hvor mange er på universitetet? Yes. Og så er der alle mulige andre uddannelser, formoder jeg resten. Er det rigtigt? Sådan cirka. Alrighty. Ja. Det som vi skal tale om i dag, det overskriften er universitetsliv. Men det, som jeg kommer til at tale om, det er selvfølgelig også lidt omkring universitetet, hvad lige det handler om. Men det handler også lidt om, hvordan er det, at vi forstår os selv, når vi begynder at læse, hvordan forstår vi os selv nu? Fordi jeg tror, når vi taler om, hvordan at vi færdes på universitetet, handler det også rigtig meget om, hvordan at vi forstår os selv. Og det gælder lige meget om det universitetet, eller om det er et hvilket som helst andet studie. Hvordan er det så, at vi forstår os selv i forhold til den verden, som vi lever i? Og bare lige sådan, så I ved lidt om min historie. Da jeg gik på gymnasiet, det gjorde jeg i Nørresundby, Nørresundby Gymnasium. Er der nogen, der er gået der? Yes, det er jo virkelig Aalborgs største bundegymnasium, hvor at, der var en fra min klasse, han kom kørende i traktor den første dag. Hvad hedder det i skolen? Så det var sådan, at man kan sige, når Sundby Gymnasium, de tager ligesom oplandet. Vestbjerg, Vosskov og Langholt og hvad der ellers er derude. De kommer kørende ind på traktorer til Nørre Sundby Gymnasium. Og da jeg så gik der, så tror jeg, jeg havde sådan en strategi med, at hvis nu at jeg kunne få overtalt, eller hvis Gud nu kunne få overtalt den person i klassen, som var sådan allermest fjendtlig over for Gud, så kunne jeg tage resten af gymnasiet. Så jeg brugte 3 år på at overbevise Lasse om, at han ligesom skulle tro. Og Lasse var sådan meget sådan naturvidenskabeligt anlagt, og vi diskuterede rigtig meget skabelse, evolution og alle de her forskellige ting. Og der gik 3 år, og jeg tror simpelthen ikke, at Lasse han rykkede sig en meter nærmere evangeliet eller Gud eller noget som helst. Så mens jeg gik på gymnasiet, så vidste jeg ikke, om jeg skulle læse teologi
eller sociologi. Jeg oplevede, at Gud på en eller anden måde, ja, selvfølgelig var til stede og kaldte mig til et eller andet. Og jeg troede i grunden, at jeg skulle læse teologi indtil, at jeg så havde den her oplevelse, som jeg delte i formiddags, hvor at jeg tog en af mine venner med i kirke, og han blev fuldstændig chokeret over, hvad der foregik i kirken. Så tænkte jeg bare, okay, jeg bliver nødt til og jeg bliver nødt til simpelthen at forstå, hvad det er for en verden, vi lever i. Jeg bliver nødt til at forstå, hvad er det for en kultur, hvad er det for, hvordan er det, folk tænker, sådan så jeg kan hjælpe de stakkels præster med at lave en kirke, der kan fungere. Og så tænkte jeg, at sociologi er, og jeg oplevede grund også, at Gud sådan kaldte mig til det, at læse sociologi, fordi jeg tænkte, hvis jeg nu kan blive rigtig god til at stille de rigtige spørgsmål og observere de rigtige ting i den verden, vi er en del af, så kan det jo være, at jeg rent faktisk kan hjælpe kirken til at blive en bedre kirke. Så det var faktisk mit udgangspunkt for at læse sociologi, som jeg har læst på universitetet. Det var faktisk, hvordan er det lige, at jeg kan forstå den her verden bedre? Jeg tror også, for at forstå mit verdensbillede dengang, så inden jeg begyndte på universitetet, så var jeg meget sådan, man kan vel godt kalde det sort-hvid i min opfattelse af, hvordan troen var. Så hvis jeg så nogen, der røg for det tidspunkt, så tænkte jeg, de er lige på vej i helvede. Der er ikke nogen... Hvis man siger den her joke for eksempel i IM eller LM, så synes de, det er ret sjovt, fordi der ryger alle. Men jeg ved godt, her i frikirken, så er der så ikke så mange, der ryger. Men det synes de virkelig er sjovt, fordi de ved godt, at man ikke ryger i helvede, bare fordi man ryger. Det skulle jeg ikke med på det der. Jeg skal lige sige... Parenthes, rygning er en rigtig dårlig dag. Det er virkelig, virkelig kun ubegavede mennesker, der ryger. Hvad hedder det? Jamen det er det jo. Man ved jo, man dør af det. Så altså, det er virkelig ubegavet. Og det er der ikke nogen af jer, der er. Så på den måde. Jeg flyttede til København. Det var også i sig selv et kultursjok at komme fra Nørresundby, fra et bondegymnasium til København. Det var virkelig et chok i sig selv, fordi lige pludselig, den kirke, som jeg havde kommet i de sidste 5-10 år, hvor at alle sådan, de gamle damer, de kendte mig, de vidste, hvem jeg var, så lige pludselig skulle jeg finde ind i en ny kirke, hvor der ikke var nogen, der vidste, hvem jeg var. Det var i sig selv et chok, at lige pludselig så var der ikke nogen, der vidste, hvem jeg var. Men det, der nok var det største chok, det var at komme på universitetet, hvor at lige pludselig, så de svar, som jeg havde, dengang, da jeg gik i min ungdomsgruppe i Nørresundby i Aalborg, de svar, som jeg havde, og den måde, som jeg så verden på, det var bare, det gav ikke mening. Fordi at jeg kunne sige, jamen, det har jeg læst, eller det sagde min præst, eller det står i Bibelen. Det var simpelthen ikke nogen svar, som dem, jeg læste sammen med, de sådan tog for gode varer. De havde brug for ligesom, at jeg kunne argumentere lidt mere for min holdning. Det var ikke nok, at jeg sagde bare, at hey, sådan her føler jeg det, eller sådan her oplever jeg det. Men de var faktisk, nogle af dem var meget interesserede i at høre mine yderligere refleksioner, hvordan jeg var kommet frem til mine svar. Samtidig så var der også en del, der sådan sagde det her, okay, det er din sandhed, jeg har min sandhed, og så var diskussionen sådan set ikke længere. Men man kan sige, at det, som jeg oplevede på universitetet sådan personligt, det var, at jeg oplevede at komme ind i et miljø, hvor det handlede om at stille spørgsmål. Dybest set så er der meget af universitetet, der handler om at lære at stille de rigtige spørgsmål til de forskellige tekster, man læser. Og jeg, der læser på universitetet, er det ikke rigtigt sådan nogenlunde? Man skal sådan set bare stille spørgsmål til de tekster, man læser. Det, som der jo er interessant nok, det er jo, at jeg var vokset op i en kirke, hvor at det der med at stille spørgsmål til de tekster, man læser, altså, det var ikke altid sådan, folk så på det sådan med sådan super, super gode øjne. Jeg ved ikke, om de ungdomsledere, jeg har haft, eller bare de miljøer, jeg er færdig i. Altså, det der med at sådan dekonstruere og stille alt for mange spørgsmål til teksten, det kunne nogle gange godt opfattes som et problem. Fordi at der er nogle meget klare svar, og der er nogle meget sådan, hvad skal man sige, det her, det er sandheden, og det her, det er ikke sandheden. Og lige pludselig, det der med at begynde på universitetet, så oplevede jeg faktisk, at det var okay at stille spørgsmål til alle ting. Det er faktisk det miljø, som man kommer ind i, det er okay at stille spørgsmål til alt.
Det er den virkelighed, man færdes i de fleste af ugens dage. Det er sådan, man læser de sociologiske, historiske tekster, at man stiller spørgsmål til dem. Og lige pludselig, så begyndte jeg også, når jeg så sad med min bibel, så begyndte jeg lige pludselig også at stille spørgsmål. Altså, så var det lige pludselig nogle andre spørgsmål, der begyndte at dukke op. Hvordan kan det være, at det der hænger sammen på den der måde? Hvordan kan det være, at det der det ser ud på den måde? Hvordan kan det være, at jeg begyndte, fordi at jeg var i et miljø, fordi at det sådan universitetet er, hvor man lærer at stille spørgsmål. Så lige pludselig, så begyndte jeg at stille de samme slags spørgsmål til de andre tekster, jeg læste. Hvilket jo er ret, altså det kan, sådan kan man i hvert fald gøre det. Og det udviklede sig til sådan en lille form for troskrise, kan man godt sige. Fordi at jeg oplevede i grunden, at mange af de svar, som jeg havde fået i kirken, som i grunden var meget sådan enkelt svar, på i grunden rimelig komplicerede spørgsmål, det gav bare slet ingen mening. Jeg oplevede, at kirken havde virkelig nogle dårlige svar på nogle af de meget vigtige spørgsmål. Fordi jeg lige pludselig så begyndte jeg at stille nogle andre spørgsmål. Og jeg begyndte at kunne pille tingene fra hinanden og tænke, hvordan kan det her hænge sammen? Og det, som jeg i grunden oplevede, som jeg tror mange oplever, det er, at man kan reagere forskelligt på forskellige måder, når man kommer ind i en anden virkelighed, når man kommer ind i en verden, man måske ikke er vant til. Der er nogle af os, vi fornægter. Altså, forstået på den måde, vi kan nogle gange næsten komme til at fornægte, at man kan må stille spørgsmål. Så siger vi, så skaber vi ligesom vores egen virkelighed her, inde i kirken, og så når vi er på universitetet, eller hvor vi nu læser henne, så skaber vi en anden virkelighed, så vi fornægter på mange måder den virkelighed, der er ude på vores studiested, og så forholder vi os til det, vi synes, der er den virkelige virkelighed i kirken. Og på den måde, så er der rigtig mange af os, der kommer til at leve i sådan to forskellige verdener. At på den ene side, så er der den virkelighed, hvor at man skal være kritisk, og man skal stille spørgsmål til alle mulige ting, fordi det er det, man lærer på studiet. Og så er der den anden virkelighed, hvor vi på en eller anden måde skal sige, hey, her er nogle klare svar, som har været sande igennem hele kirkens historie. Og på den måde, så kommer vi til at bevæge os i to forskellige virkeligheder, hvor at vi kan have vildt svært ved, at den virkelighed, hvor vi stiller en masse spørgsmål, har svært ved at forene sig med den virkelighed, som ser helt anderledes ud inde i kirken. Giver det mening, hvad jeg siger? Så der er mange af os, vi kommer til nærmest sådan at opbygge vores sådan pseudo-virkelighed her. Eller, ej, det ved jeg ikke, hvad for en. Altså, det er så spørgsmålet, hvad for en virkelighed, man synes, der er mest virkelig. Om det er den inde i kirken, eller om det er den uden for kirken. Faktisk, så endte jeg med at skrive speciale om det, omkring virkelighed og kirkelighed. At vi sådan på den måde kommer til at skabe to verdener. Så er der en anden måde, som der er nogen, der, og det kender jeg måske nogen, der gør. De bliver bare sådan en del af det. Det er måske nogle af dem, der i grunden har haft svært ved at være, altså måske de har haft svært ved at være teenager i kirken. Måske synes de, at alle de der oplevelser med, alle de der sådan følelsesmæssige oplevelser, man skal have i kirken om at, altså, ej, nu siger jeg måske noget, der er lidt provokerende, men mange gange den måde, som vi udtrykker kirken på, bliver jo meget sådan følelsesmæssigt orienteret. Og det, som jeg i hvert fald har oplevet, der er mange af mine sådan drengevenner, der har forladt kirken, fordi de følte ikke lige, at de kunne græde der om aftenen, når der var noget lovsang og en god tale. Det skal jeg lige sige. Noget af det, man lærer på sociologi, det er at pille alt fra hinanden. Så det er noget, det er rigtig god til. Så nogle af de ting, jeg siger, kan måske godt være en lille smule ironisk. Men i hvert fald, så er der i hvert fald mange drenge, der vokser op i kirken og har svært ved at være i den måde, vi er kirke på. I kan bare se her, hvor mange piger der er. Måske er det, fordi I synes, jeg så rigtig godt ud op på scenen. Men, altså, men der er bare mange piger. Og på en eller anden måde, så har vi formået at skabe en kirke, der måske, hvor der er i hvert fald nogle drenge, der har svært ved at være i den. Så det, der nogle gange sker, og det kan selvfølgelig også godt ske for piger, det er, at de har måske haft svært ved at være i kirken som teenager, og ikke rigtig følt, at den måde, man var kirke på, rigtig, de ikke rigtig fangede det, eller ikke kunne være en del af det. Og så når de så kommer ud på universitetet,
så oplever de bare, at her kan de være sig selv. Her er der plads til dem. Og så sluger de bare hele den pakke, der er råt. Faktisk så viser de undersøgelser, jeg var med til at lave, at cirka 40% af dem, der flytter til en ny by for at læse, de forlader også kirken. Så det vil sige, at jer, der sidder her, hvis I flytter til en by for at læse på universitetet, så er der cirka 40% af jer, der dropper kirken. Så I kan jo bare... Det er jo en god ting at tænke over. Så der er rigtig meget med, at hvis vi flytter for at læse, at så skal vi være meget proaktive, for at vi faktisk ender op i en kirke. Og det er mega svært at flytte til en ny by og blive en del af en ny kirke, medmindre man virkelig, virkelig vil det. Så der er i hvert fald en udfordring. Men der er så rigtig mange, der så bliver en del bare af det miljø. Og det interessante er jo, at nogle af dem, jeg har talt med, de siger, jamen hey, i kirken, der synes jeg bare, at alle folk fordømmer mig. Men i min studiegruppe, der er jeg aldrig oplevet at blive fordømt. Der kan jeg gøre, hvad jeg vil. Det er selvfølgelig også problemet. Men det interessante er, at det fællesskab, som vi synes, der er så fantastisk i kirken, det er der rigtig mange af dem, der måske forlader kirken, det kan de bare ikke se, at det er. Så vi har et kæmpe ansvar, os der sidder her, for at faktisk folk oplever sig elsket og set i kirken. Men noget af det, som vi er rigtig gode til, det er, at vi er rigtig gode til at pege fingre af folk og vise, når de gør noget rigtig dumt og noget rigtig forkert. Så der er rigtig mange, der forlader kirken, fordi de i grunden oplever, at kirken er fordømmelsens holdeplads, og studiegruppen er der, hvor jeg kan være mig selv. Så det, man kan sige, det er to forskellige veje, man kan gå. Men det, som vi selvfølgelig gerne vil, det er, at vi vil selvfølgelig gerne være en... vi vil gerne gå den vej, hvor at der rent faktisk kan ske sådan en inkarnation af evangeliet. Hvor at når Johannesen taler om, at ordet blev kød, altså Jesus, og flyttet ind i nabolaget, så er det jo sådan set det, vi gerne vil. Vi vil gerne på en eller anden måde have en fornemmelse af, at når I begynder at læse, eller jer, der allerede læser, at så inkarnerer vi evangeliet, så er I til stede. I er jo dybest set Kristi legeme her på jorden, alle jer, der sidder her. Og der, hvor I kommer hen, der er I jo repræsentanter for, hvem Gud han er. Så det vil sige, hvor end I kommer hen, så kommer I ikke bare alene. Hvad hedder du? Jakob. Så kommer du ikke bare som Jakob. Og det her, det er lige en lille parentes i forhold til det, der handler om universitetsliv. Fordi det er i grunden bare noget, der handler om, hvem vi er som personer. Og det har været helt vildt vigtigt for mig at forstå. Fordi at nogle gange så har jeg tænkt, nu skal jeg bare ud og give den gas. Og jeg skal bare omvende hele mit studie. Og det har jeg ofte gjort, fordi at jeg har fået at vide af kirken, at noget af det, vi kommer til at sige til hinanden, det er, at det hele afhænger af dig. Og det, vi kommer til at kommunikere ofte, det er, at hvis du ikke gør det godt nok, så er jeg ikke helt sikker på, at Gud han elsker dig. Altså, du skal virkelig være en god kristen, for at Gud han elsker dig. Det ved jeg godt, det er ikke helt sådan, som vi gerne vil sige det, men vi kommer til at tænke det, at jeg skal være en god kristen, fordi at så kan det være, at Gud elsker mig. En del af det at være en god kristen, det er, at jeg skal fortælle hele mit studie om Gud. Men det fede er, og her er de gode nyheder til os og til universitetet, det er, at Gud, han er vores far, og da Jesus han bliver døbt, så lyder der en stemme fra himlen, hvor at Gud han siger, dette er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag. Og hvad der er sandt for Jesus, er sandt for jer. Og det fantastiske, det er, at på det tidspunkt, der havde Jesus ikke performet et eneste mirakel. Han havde ikke præsteret noget som helst. Han havde ingenting gjort, for at faderen elskede ham. Og det er det, der også er sandt for jer. I behøver ikke at gøre noget som helst. I behøver ikke at præstere noget som helst, før en Gud han elsker jer. I er allerede elsket. I behøver ikke at præstere mere, for at blive elsket mere. I behøver ikke at præstere mindre for at blive elsket mindre. I er allerede elsket fuldt ud. Og det betyder, at vores identitet er,
at vi er børn af faderen først og fremmest. Og han elsker os først og fremmest fuldt ud. Og det betyder, at når det er det, der er vores identitet, at så er vi også lydige. Det er jo det, der er det gode. At fordi vi ved, at vi er børn af faderen, så vil vi også gøre det, der er faderens vilje. Det er det, der følger af, at vi er hans børn. Det er, at vi gerne vil gøre hans vilje. Og det endnu bedre, det er, at ikke nok er Gud vores far, men han er også konge. Og det, som det betyder, så det starter med, at vi først og fremmest ved, at vi er børn af vores fader, og han elsker os. Og I kender jo alle sammen historien om den fortabte søn. Og det her, det er bare noget, som jeg har lært over de sidste år. At den fortabte søn, den yngste søn, han sidder der i svinestien. Og så siger han, okay, jeg er ikke engang værdig til at være min fars søn længere. Nu går jeg hjem og fortæller ham, jeg er ikke værdig. Og så kommer faren ham i møde, og så siger han, hey, jeg er ikke værd til at være din søn. Men det, som faren han gør, det er, at han omfavner ham og siger, du er min søn. Og i det, at faderen omfavner ham, så er det nok for sønnen. Han behøver ikke noget andet, end at blive omfavnet af faderen. Han behøver ikke at se godt ud. Jeg ved godt, vi lever i en verden, hvor vi helst skal have mange likes på Facebook, eller Instagram, eller hvor vi nu gerne vil have vores likes. Og vi prøver at redigere vores virkelighed, sådan så andre folk kan lide os og synes, vi er cool nok. Og vi tænker, vi er kun cool og gode nok, hvis andre kan lide os. Og derfor så bliver det faktisk vigtigere, hvordan andre kan lide os, end om faderen elsker os. Og det, som der er udfordring til jeres generation og min generation, det er, at det, at faderen han elsker dig, det er nok. Du behøver faktisk ikke mere. Og jeg har brugt mange psykologtimer på at finde ud af, at det faktisk er nok. Og rigtig mange gange, så hvis jeg nu spurgte Rebecca, så vil hun nok sige, jamen det er rigtigt, at faderens kærlighed er nok. Men hvis vi skal være helt ærlige, så er den ikke helt nok for os. Så vil vi gerne have, at alle mulige andre også kan lide os, og at alt muligt andet er godt, og vi performer godt og alt det der. Så det er det, som der er udgangspunktet for, hvis vi skal leve et liv i mission på universitetet, og det skal vi. Så starter det med, at vi oplever, at faderens kærlighed er nok for os, og vi forstår det. Og det er bare for at spare jer en masse timer hos psykologen, jeg siger det her, ikke? At det er enormt vigtigt, at vi forstår det. Fordi når vi forstår, at Gud er vores far, og intet, altså, og vi ikke behøver mere end det, så er det, at vi kan rykke ned i den næste trekant, hvor Gud også er vores konge. Og det betyder, at når Gud også er vores konge og vores far, så betyder det faktisk, at vi er kongebørn. Det er jo fantastisk. Vi er kongebørn. At der, hvor du rykker hen, hvilket lokale du indtræder ind i, om det er en forelæsning, om det er en læsegruppe, om det er dit studenterjob på baren, eller hvor det er, så kommer du ind som et kongebarn. Og det betyder, at du kommer med kongens autoritet. Du kommer med Guds autoritet. Og der, hvor du kommer hen, der er det ikke bare dig, der kommer, men der kommer du med hele Guds, alle Guds ressourcer, al Guds autoritet, og så kan du begynde at gå i hans kraft. Men det starter ikke med, at nu skal du virkelig vise, hvor god du er, for at du så kan få kongens accept. Men det starter faktisk bare med, at du accepterer, at du er Guds barn, og det er nok for dig. Og derfra kan du begynde at gå med hans autoritet og hans kraft. Og det betyder, at når du træder ind i et lokale, lige meget hvor smart eller kloge de er, eller hvor godt de ser ud, hvor du nu end er henne, så er der ikke nogen, der er mere værd end dig, men der er heller ikke nogen, der er mindre værd end dig. Fordi I er alle lige. Det er sådan, Gud har skabt os. Vi er alle skabt lige. Så derfor så kan jeg træde ind her og tale til jer, fordi jeg ved, at der ikke er nogen af jer, der er mere værd, men der er heller ikke nogen, der er mindre værd end mig. Vi er alle sammen lige. Og Gud han ønsker, at det er sådan, vi skal se os selv, når vi går til den her verden. At vi er lige, men det, som der bare er, det er, at vi også kommer med hans autoritet og hans kraft. Og det får vildt stor betydning for, hvordan at vi møder universitetslivet. Ikke? Fordi hvis vi kommer med den forskning, at vi er alle sammen lige her,
når vi træder ind her på det universitet. Jeg skal ikke overbevise nogen. Jeg skal ikke prøve at være en undskyldning for mig selv. Jeg skal ikke vise, at kristne også er cool, fordi selvfølgelig er de det. Men jeg træder ind her på universitetet, sendt af Gud, som Guds barn, som Guds kongebarn. Og det betyder, at jeg kan begynde at være i mission til dem, jeg møder. Og så kan det godt være, at det er et miljø, hvor vi skal være i proces, og vi skal være kritiske og alle mulige andre ting. Men det ændrer ikke ved, hvem jeg er. Og det er det, der næsten er det allervigtigste. Når du starter på universitetet, eller hvor du nu starter henne, så det er enormt vigtigt, at du er klar over, hvem du er. Hvem du er skabt til at være, fordi at ellers, så kan jeg godt fortælle dig, at så er der alle mulige andre teorier, der kan fortælle dig, hvem du er. Der er alle mulige andre historier på spil i vores kultur, på universitetet, alle mulige steder, der gerne vil fortælle dig, hvem du er. Men du bliver nødt til at være klar over, hvem du er, for at du kan være med til også at skrive en anden historie i andre menneskers liv. Så det store spørgsmål er, hvem er du, og er du klar over det? Og det er der, det hele starter. Fordi når vi så er der, så er det, det ville være rigtig fint, hvis vi kunne have noget, der kunne vise. Jeg lægger papir nede ved den der blomst. Vi kunne ikke finde sådan en brønne på den måde. Okay, se, nu har vi styr på, hvem vi er, og nu kan vi så træde ind på universitetet. Og det, som der er det gode spørgsmål at stille på universitetet, det er jo, eller det hele taget, når vi skal være i mission, og vi kommer som Guds sendebud, det er selvfølgelig at spørge, hvor mange procent tror I af unge danskere, der læser på universitetet, hvor mange tror jeg dem er aktive i et kristent fællesskab? Bare kom med et slag på tasken. 2%. Det er nemlig rigtigt. Det er 2%. Jeg skulle til at sige 40. 40%? Jeg er meget optimistisk. Ja, det er meget, meget optimistisk. Hvad spørgsmålet? Hvor mange? Okay. Det vil sige, at når du træder ind på universitetet, så er der højst sandsynligt 2% andre, der også er aktive i et kristent fællesskab. Okay, det betyder for den skarpe iagttager, at du er i mindretal. Og det er vi selvfølgelig vant til. Det interessante er, og det som der jo så er vildt udfordrende for os, det er jo, at dengang, da kirkegang og det at gå i kirke var på sit højeste i Danmark, så var der, hvor mange tror I procent, der var, der gik i kirke, da det var på det højeste? Altså, er det blandt uni nu? Nej, nu er det bare sådan, nu tager vi lige en lidt større historie. Dengang, da kirkegang i Danmark var på sit højeste, hvor mange gik så i kirke? 50. Andre bud? 80. 70. 100. Åh, der er vækkelse i Danmark, det er dejligt. Men det var faktisk bare 10%. Da kirkegang i Danmark var på sit højeste, så var det 10%. Og som sociolog, og det er jo der, hvor jeg nu tager min sociologhat på, det giver os lidt en udfordring, det her med, at kirkegang har aldrig været en del af danskernes kultur. Det har aldrig været en del af danskernes kultur. Jeg vil tro, at hvis vi er rigtig dygtige, så kan vi måske tiltrække 3% mere, der har lyst til at komme i kirke og være en del af et søndagsfællesskab, som vi kender. Så lad os sige, at vi kan nå 5% af danskerne ved gudstjeneste. Eller ungdomsmøder, eller hvad vi nu har. Det betyder, at der er 95% af danskerne. Det er måske, det er bare min teori. Jeg tror bare, at vi bliver nødt til at huske på, at når kirkegang aldrig har været en del af danskernes kultur, så kan det jo være, at den måde, vi discipler Danmark på, er en anden måde. Det kan være, at vi skal finde nogle andre modeller for, hvordan at vi skal disciple Danmark og gøre Danmark kristen. Det skal vi, det er der ingen tvivl om.
men det giver faktisk jer, som er på studiestederne, et kæmpestort ansvar. Fordi det, som der skal til, tror jeg, selvfølgelig skal vi stadigvæk komme i kirke og alt det der, det er ikke det, jeg siger. Men det, jeg siger, det er, at vi bliver nødt til, jer som er troende, som er disciple af Kristus, I bliver nødt til at finde ud af, hvordan kan I begynde at disciple og være i mission derude, hvor folk er. Og begynde at kalde disciple, kalde folk til at følge efter Jesus derude. I bliver nødt til at have redskaberne. I bliver nødt til at have modellerne, måden hvorpå, at I rent faktisk kan begynde at være dem, der primært discipler folk derude. Når du er ude på dit studiested, når du er derude, hvor livet virkelig sker, når du er i fredagsbaren, eller hvor du nu er henne, hvordan er det så, at du kan begynde at kalde mennesker til at følge efter Jesus? Der er helt klart nogen, der gerne vil komme med dig i kirke, men de allerfleste, de har måske ikke særlig meget lyst til at komme med i kirke. Eller hvis de så kommer med i kirke, så er der rigtig mange af dem, der siger, hey, det var godt nok hyggeligt. Er der nogensinde nogen af jer, der har haft nogle folk med i kirke, der har sagt det? Det var godt nok hyggeligt, ja. Og det er selvfølgelig, fordi de ved ikke helt, hvordan at de skal sætte ord på den erfaring af, at Gud måske har været til stede. Altså, de har ikke noget religiøst sprog på den måde. Men rigtig mange af dem ser det også som en oplevelse at komme med i kirke. Og det kan de godt gøre nogle gange, men det er jo ikke sådan, at... Eller det bliver nemlig ofte bare en oplevelse. Men det, som vi gerne vil have, det er, vi gerne vil have, at de bliver disciple af Kristus. Så hvordan begynder vi at disciple dem på studiestedet? Hvordan begynder vi at være i mission på studiestedet? Hvordan begynder verden at blive forvandlet af, at I er mission på studiestedet? Det er faktisk det, det handler om. Det handler ikke nødvendigvis om, at I skal have dem med ind tilbage i kirken, hvor måske alligevel kun 5% af dem vil være tiltrukket af det, der sker. Men det handler faktisk om, hvordan kan I begynde at være til stede i mission, i discipleskab på jeres studiested. Giver det mening, hvad jeg siger? Og det er den store udfordring til os, hvordan vi begynder at skabe en bevægelse af disciple på studiestederne. Så det kan godt være, at de på et tidspunkt ender i kirken, når de bliver modne nok, og alt det der, og læser Bibelen og ser, at der så skal noget andet til. Ikke? Men i starten handler det om, at de faktisk begynder at være disciple derude. Og at I tør at lade dem blive der. Den historie, som jeg elsker allermest om det her fra Bibelen, bare for at sige, at det ikke kun er mig, der finder på det, men det er jo kvinden ved brønden. Det er jo en interessant historie, fordi at Jesus kommer ud og møder den her kvinde ved brønden, og det er slet ikke sådan i hans, hvad skal man sige, det er jo slet ikke sådan hans comfort zone. Han er jo vant til at være i Israel, og nu er han ude i midt ingenting, og så møder han den her kvinde, som sidder der ved brønden. Og det interessante er jo, at han jo taler meget profetisk ind i hendes situation. Hvilket vi kan lære, når vi sidder med vores venner. Hvordan er det, at Gud ønsker at tale igennem os til dem? Hvordan er det, vi kan lytte til Gud for ting i deres liv? Fordi de skal jo på en eller anden måde kobles op med Gud. Og det, der så sker, da hun så bliver berørt, fordi hun kan mærke, at her er der, det er selvfølgelig også Jesus, her er en mand med en tæt relation til faderen. Og det bliver hun berørt af, og hun på en eller anden måde kan mærke, at her er noget sandt, her er noget vigtigt for hende. Så er det interessant jo ikke, at Jesus siger, kom med mig, og lad os gå tilbage til mine disciple. Men det, som han gør, det er, at han siger, gå tilbage til landsbyen og fortæl, hvad der er sket. Gå tilbage til dit netværk, gå tilbage til dem, du kender, og fortæl dem, hvad det er, du har oplevet, og så bliv der. Og det er jo det fede ved den her historie, det er jo, at kvinden, hun bliver jo boende i landsbyen. Vi hører intet om, at hun følger med Jesus, men hun bliver boende i landsbyen. Og hun fortæller landsbyen, hvad det er, hun har oplevet med Jesus. Og på samme måde, så er det jo også, altså man kan sige, hvis man skal sige noget, en model for det her, hvis man kan tale om det. Tak. At hvis man skal sige, at der sker noget her, ikke? Så vi kan tilregne som en firkant, så først
Og så sker der noget, hvor de connecter med hinanden. Hvor Jesus connecter med den her kvinde. Og, og de mødes, ligesom at I mødes ude på studiestedet. Og det, som der er interessant, det er, at hende her kvinde, hun bliver nøglen til hele landsbyen. Så det vil sige, at de mennesker, som I møder på studiestedet, det der sker, hvis I nu tager dem med tilbage til kirken, det der ofte kan ske, det er, at vi tænker, okay, så alle de venner, som de har, dem skal de skifte ud med kirkens venner. Og det er jo i grunden en god tanke, fordi at så kommer hun ikke ud i noget snavs. Men det der sker, når vi udskifter hele hendes netværk med vores kirkenetværk, det er, at vi kommer på en eller anden måde til at lukke døren over for alle de venner, som hun har nu. Så det vil sige, at hvis kvinden, Sark, hvad hedder en af dine veninder på studiet, som ikke er kristne endnu? Maria. Lad os tage Maria. Godt eksempel. Maria, hun møder Sara. Og de hænger ud sammen. Og så på et tidspunkt, så kan det være, at Sara, hun faktisk siger, hey, jeg vil faktisk enormt gerne bede for dig og den problematiske relation, du har med dine forældre. Hvad siger du til, jeg beder for dig? Og så beder Sara for hende, og så er det faktisk, at hun erfarer Gud. At lige pludselig, så mærker Maria, at hey, når Sara beder for mig, det gør faktisk en forskel i mit liv i forhold til den problematiske relation, jeg har med mine forældre. Og det, som der er vores default i kirken, det er, vi siger, okay, så skal Maria simpelthen bare se og komme og blive en del af Aalborg City Kirke. Fordi at det er vejen for hende. Men tænk nu, og det som vi ofte tænker, det er, så skal hun have alle mine venner, og så skal vi ligesom sørge for, at hun ikke bevarer hendes uheldige venner, som hun har nu. Og så skal hun ligesom udskifte hele hendes vennekreds. Det betyder, det er, at vi kommer til på en eller anden måde at lukke døren til hele det netværk, som hun har nu. Fordi hun vender dem ryggen. Det, som Jesus gør lige i det her tilfælde, og jeg skal lige sige, det kan sagtens være, det er det, der er mening i nogle tilfælde. For eksempel kender jeg jo folk, som vi har arbejdet med i vores kirke, der har været ude i stofmisbrug. Der er en meget fin idé lige at sige, måske skal der lige være en pause for dine venner, mens du lige sådan kommer ud af det, du har gang i der. Ikke? Men for hende, for kvinden, som Jesus møder her i landsbyen, så siger han, hey, gå tilbage til landsbyen og fortæl om det, som der er sket. Og på den måde begynder han faktisk at disciple hende. Han begynder på en eller anden måde at udfordre hende til hendes vandring. Hey, det du har hørt af mig, det skal du begynde at give videre. Så det der sker først, inden at hun kommer til kirken, det er faktisk discipleskab. Så inden at der begynder alt muligt at ske med, at nu skal hun følge efter Jesus og blive en del af det, som han kommer fra, så begynder Jesus faktisk at disciple hende. Og det er det samme kald, der er til dig. At inden at du måske begynder at slæbe folk med, eller tænke, nu skal hun virkelig have det her, så begynder at disciple dem, fordi at de er nøglen til at nå et endnu større netværk. Så når de har erfaret Gud i deres liv, så handler det om, hvordan kan de invitere det netværk, som de allerede har, til os og erfare Gud. Og nogle gange kan kirken sagtens bruge som ramme, og andre gange, så er det ikke nødvendigt. Nogle gange kan vi sagtens bruge kirken som det sted, hvor det sker, men andre gange bliver vi også bare nødt til at se, hvad der sker ude på studiestedet. Det, som er den historie, jeg kan fortælle fra mit eget liv i øjeblikket, det er, at jeg er med i sådan et forretningsnetværk. Af sådan ikke-kristne forretningsfolk, ikke fordi jeg er særlig forretningsagtig, men det er sådan iværksættere, sådan start-up-businesses. Jeg bliver altid i det netværk, at hende, der leder netværket, bliver jeg præsenteret som præsten. Og det vil sige, at alle, som er der, de ved, at det er mig, der er præsten. Jeg kunne sagtens måske sige til alle dem det her, jeg synes, I skal komme i kirke med mig på søndag. Men det, som jeg oplever, at for ikke at lukke døren til alle de andre netværks, fordi så inviterer de jo mig med til alle mulige andre arrangementer, hvor jeg møder alle mulige andre folk, og alle de steder, hvor jeg kommer, det bedste historie, jeg måske kan fortælle, det er, at vi var inviteret til et andet arrangement, og så står vi der til den der reception der.
for en eller anden, der har startet en et firma op. Og så hende her, kvinden, som sådan er min fredens person, som er hende, som på en eller anden måde, hun søger Gud, og hun har oplevet Gud, og jeg er i gang med at disciple hende på en eller anden måde. Så møder vi så en tredje person, der ikke er med i netværket, han aner ikke, at jeg er præst. Og så siger hun, nu skal du høre her, Thomas, han har bedt for vores virksomhed. Og efter, at han har bedt for vores virksomhed, så er den begyndt at blomstre. Jeg synes virkelig, at du skulle få ham til at bede for din virksomhed. Og hvis jeg bare på en eller anden måde har sagt, hey, Leila, hvis du skal snakke med mig, så bare kom ned i kirken. Men i og med, at jeg er til stede i hendes netværk, og hun præsenterer mig for hendes netværk, så præsenterer hun jo også bare, hvem jeg er. Jeg behøver ikke engang at fortælle om det. Men fordi at hun har erfaret Gud, og erfaret, hvad Gud kan gøre i hendes liv, så begynder hun at dele det med andre, sådan, så de også begynder at få en erfaring af Gud. Og på den måde er vi i gang med at sætte en lille discipleskabsbevægelse i gang blandt entreprenører og iværksættere i Københavns forretningsliv. Og jeg tror, at der hvor I er på jeres studiested, hvis I kan begynde at tænke sådan, at hey, okay, jeg er Guds kongebarn sendt på det her studiested, og jeg kommer med alle Guds ressourcer, al Guds kraft, og når jeg beder for folk, så kommer jeg ikke bare som lille Thomas, men så kommer jeg som Guds kongebarn, og så kommer jeg med alle hans ressourcer. Så når jeg beder for folk her på studiestedet, når jeg beder for dem i min læsegruppe, så handler det faktisk om, at Gud han kommer med al sin kraft lige præcis her. Jeg behøver ikke et lovsangsband, jeg behøver ikke en stor taler, jeg behøver bare mig, fordi jeg er lige så meget værd som taleren på scenen. Men nu står jeg her, og nu inviterer jeg Gud til at komme og gribe ind, og det gør Gud. Så hvis vi skal se universitetet blive forandret, hvis vi skal se studiestederne blive forandret, så tror jeg, det handler om, at vi forstår, hvem vi er, og vi forstår, hvilken autoritet og kraft det er, vi kommer med, sådan så Gud han begynder at dukke op på studiestedet. Og det, som jeg synes, man ser, når jeg, det, der så kommer til sidst her, det er, at så tror jeg, at kirken kommer. Men nogle gange, så vil vi gerne ligesom gå den vej. Og det er ikke altid sådan, det foregår. Men jeg tror virkelig, at vi har alt potentiale til at kunne skabe, til at være en generation, der er med til at forandre studiestedet, hvis vi forstår, hvem vi er, og hvis vi forstår, hvilken kraft det er, vi kommer med. Og hver gang jeg læser Nyt Testamente, så det, jeg synes, jeg oplever igen og igen, det er, at der, hvor at Gud opererer bedst, det er, når jeg træder ud af min comfort zone. Det er, når jeg træder ud af det, som der er allermest trygt for mig. Det mest trygge for mig, det er jo at invitere folk med tilbage i kirken. Fordi det er min hjemmebane. Men for den ikke-kristne, den person, der ingen erfaring har af Gud, så er kirken jo totalt udebane. Vi vil ikke ane, hvordan at de skulle reagere herinde til sådan et møde. Altså, så vil de begynde at efterligne os og sige, nå, okay, under det her omklæde skal jeg række hænderne op, og ja, så skal man opføre sig på den her måde. Men det er virkelig, for rigtig mange, så er kirken totalt udebane, og de tror nærmest mere, altså, men det er hjemmebane for os. Så det, som jeg selv oplever, det er, at når Gud virkelig griber ind og viser sig, det er der, hvor jeg selv er en lille smule usikker. Og når jeg spørger på en café til bartenderen, fordi at Gud måske har givet mig et ord her for nylig, eller ikke for så lang tid, nej, det var sidste sommer, så det var ikke for nylig. Sidste sommer, så min stamcafé, som hedder Café N, der var en ordentlig regnvejr, hvor at ligesom, der var bare oversvømmelse all over the place. Og så mindede Gud mig om aftenen, at jeg skulle bede for ham her, caféejeren, at jeg skulle bede om, at hans kælder ikke blev oversvømmet. Fordi jeg tænkte, det var det mindste, jeg kunne gøre for ham, når jeg nu gav mig kaffe altid. Eller gav mig det til rabat. Og så næste dag, så cyklede jeg så derhen, og så sagde Gud, du skal simpelthen spørge ham, om hans kælder er oversvømmet. Og så skal du sige til ham, at du har bedt for ham. Og så sagde jeg så, Allan, hey, jeg har bedt for dig i går, da det regnede så meget.
og jeg håber, fordi hans kælder havde før været oversvømmet, så sagde jeg, jeg håber virkelig ikke, din kælder blev oversvømmet. Og så sagde han, det er helt mirakuløst. Altså, min kælder er ikke oversvømmet. Alle de andre kældre her i gaden er oversvømmet, men der er ikke sket noget med min kælder. Og så sagde jeg, det er jo nok, fordi jeg har bedt for dig. Og så sagde han, ja, det tror jeg. Og så kom Hassan over fra shawarma-baren forbi tilfældigvis, og så siger han til Hassan, Hassan, du skal få Thomas til at bede for dig nu, fordi at min kælder ikke er oversvømmet. Du har fortalt, hvordan alle dine varer er oversvømmet, så du skal få ham til at bede for dig, sådan så det ikke sker igen. Og det var jo jeg var totalt nervøs, da jeg skulle sige til Allan, at jeg har bedt for dig, så jeg satser ikke på, at din kælder er oversvømmet. Så det der med på en eller anden måde, der hvor jeg er allermest usikker, der hvor jeg er allermest utryg, det er der hvor Gud har allerstørst chance for at dukke op, fordi så er det absolut intet med mig at gøre, men alt med Gud at gøre. Og vi tror, når vi er inde i vores comfort zone, når vi er der hvor vi er trygge, der har vi dybest set ikke brug for at Gud han gør noget, fordi så skal vi nok selv klare det. Altså der hvor vi er trygge, der har vi ikke brug for Gud. Men det er jo ude af vores comfort zone. Det er der, når vi er utrygge og er på gyngende grund. Det er jo der, vi har brug for, at Gud dukker op. Så det er det, vi har brug for. Vi har brug for proaktivt at sætte os i situationer på vores studiesteder, hvor at vi ikke har styr på det, men hvor der kun er Gud. Og de fleste af os, vi hader at træde ud af vores comfort zone. Fordi det er faktisk ikke særlig behageligt at være der. Men når vi læser, I kan bare læse Hebræerne 11, hvor det er fyldt med mennesker, der i tro har gjort noget, og så er Gud kommet. At hvis vi gerne vil være dem, der er med til at forandre historier, så kræver det faktisk bare at stille sig det sted, hvor vi ikke kan gøre noget, men hvor Gud kan gøre alt. Og så vil jeg så sige den sidste ting. Fordi det er sådan en slags, hvad skal man sige, hvordan er det så lige, når vi så er på studiestederne. Et af de andre vigtige spørgsmål, vi kan stille os selv, det er nok, hvad er de gode nyheder til det her sted? Fordi ofte, så har vi bestemt på en eller anden måde, hvad de gode nyheder er. Og der er ingen tvivl om, at det, at Jesus han døde for vores synder og stod op igen og alt det der, den klassiske evangelikale pakke, det er gode nyheder. Problemet er bare, at det er de færreste, der stiller spørgsmålet, hvad skal jeg gøre, fordi jeg er så dårligt et menneske? Eller hvad skal jeg gøre, når jeg dør? Hvordan kommer jeg i himlen? Jeg har simpelthen aldrig hørt nogen stille det spørgsmål. Har aldrig. På her i København, så spiser man frokost oven på på kirkegården. Altså på assistens kirkegård, ikke? Så hvis du går derind i en solskinsdag, så sidder folk og solbader og spiser frokost oven på gravene. Og dybest set tror jeg, det er et udtryk, fordi vi gerne vil ignorere døden. Vi vil gerne på en eller anden måde ikke forholde os til den. Så derfor er det jo ikke det, der er det brændende spørgsmål. Jeg tror, noget af det, som de fleste i vores generation spørger sig selv om, det er, hvordan kan jeg være god nok? Hvordan kan jeg faktisk opleve mig elsket, uden at skulle præstere? Hvordan er det lige, jeg undgår at blive ensom? Det er nogle af de store spørgsmål, som rigtig mange stiller. Hvordan kan jeg være med til at gøre en forskel i den her verden? Det er nogle af de spørgsmål, som folk stiller. Og derfor så bliver vi også nødt til at kunne besvare de spørgsmål. Det nytter ikke noget, at vi besvarer spørgsmål, som ingen folk stiller. Det kan godt være det rigtige svar, og det er det som regel. Der er bare ikke nogen. Det er bare ikke nogen spørgsmål, som folk stiller. Og derfor så bliver vi nødt til som gode sociologer og gode missionærer og gode disciple, så bliver vi nødt til at spørge folk, hey, hvad sker der lige i dit liv? Fordi det er, når vi begynder at høre, hvad det er, der sker i folks liv, at vi kan begynde at høre, hvad de gode nyheder er for dem. Det er, når vi begynder at høre, hvad det er for nogle ting, de kæmper med, hvad det er for nogle kampe, de står i, hvad er det, de frygter, så er det, vi også kan begynde at forkynde de gode nyheder, sådan at de faktisk hører det som gode nyheder. Så det er enormt vigtigt, at I tør at lytte til, hvad folk siger, og så finde ud af, okay, hvordan er det lige, at Guds historie, eller hvordan er det historien om Jesus rent faktisk, er gode nyheder til det? Fordi I bliver nødt til at inkarnere evangeliet
ind der, hvor I er. Og hvis det så er nogle helt andre spørgsmål end de svar, som I har, så er der et problem. Fordi så kan I give nok så gode svar, men så er der ikke nogen, der gider at høre på dem. Så I bliver nødt til at høre, hvad det er for nogle spørgsmål, de stiller, så I kan begynde at fortælle, hvad de gode nyheder er. Ja. Nu har vi 10 minutter tilbage, så I kan jo lige med jeres sidemand lige sige, okay, hvad er det vigtigste, som jeg tager med herfra? Og så kan vi også lige bruge nogle minutter på spørgsmål. Hvad siger I til det? Og så kan jeg bare se på nogle af jer, I har så meget brug for lige at få en lille lur. Så det kan I gøre bagefter, ikke også? I har virkelig gjort det godt. I har virkelig kæmpet en brav kamp. Så er der nogle af jer, der sidder hernede. Er det så godt, hvordan I kæmpede? Men prøv lige at tale med jeres sidemand, og så hvis der er nogle spørgsmål, som I gerne vil stille mig, så skal jeg prøve at se, om jeg kan svare på dem. Yes, vi skal også have tid til spørgsmål. Er der nogen, der har nogle kommentarer, spørgsmål, insights, uenigheder? Det fede med min generation, det er, at vi kan godt... Vi synes, det er et plus, når man ikke er enig med os. Ja. Ja. Det er bare det, Jesus han gør jo. Jeg skal lige gentage det her. Der er jo en, der synes, det var rigtig godt, det jeg sagde. Ja, men det er rigtigt. Altså, der er jo noget med, altså det som det i grunden handler om, og det som der er det smarte, eller hvad skal man sige, det er i grunden at være på udkig efter, hvad Gud han allerede gør. Altså fordi, at jeg tror, at det vigtigste, vi kan gøre, det er at sige, okay Gud, hvad har du gang i her? Jeg tænker bare, i forhold til den nævne der med, at Jesus for eksempel skal sige discipler i kvinden her, i det han møder hende. Hvordan tænker du, vi i dag kan være med til at disciple folk som noget af det første, i stedet for
selvfølgelig leder til Gud, og så disciple før den tager min kirke. Hvordan ser du det? Hvordan ser det ud i dag? Jamen, jeg tænker, det vigtigste spørgsmål, når det handler om discipleskab, det er jo grunden bare, hvad siger Gud til dig, og hvad du tænker dig at gøre ved det? Altså, det er grundlæggende, hvad discipleskab handler om. Og jeg tror, at hvis du selv kan begynde at besvare de spørgsmål for dit eget liv, og kan begynde at give det videre til folk, som du møder, altså, så er discipleskab allerede i gang. Så det handler i grunden om, hvordan kan mennesker begynde at se, hvad Gud gør og siger til dem, og så handle på det. Så er discipleskab allerede i gang. Ja.